Hej og god eftermiddag, så er vi klar til at gå i gang med dagens event her. Jeg har glædet mig meget på vegne af hos Andersen Capital og byde velkommen til den her introduktion til aktien event med Føroya Banki, som jo ind som indtil for nylighed Bank Nordic. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og jeg har den store fornøjelse at byde velkommen til administrerende bankdirektør i Føroya Banki. Det er Tuli F. Arge, som vil tage os igennem den her introduktion til banken, gøre os lidt klogere på historien, de finansielle forhold, nøgletal, aktionærer, udbytte og lignende, og så også lige kort vende forventningerne til den resterende del af 2024. Så stor velkommen til dig første gang, Tuli. Tak for det, Rasmus. Og normalt så plejer vi jo egentlig at lave den her type events, når vi begynder et nyt samarbejde med et selskab. Men her synes vi egentlig, at der er sket så meget hos jer sådan over de seneste år, siden vi startede samarbejdet for nogle år siden. Så vi synes egentlig, det gav meget god mening at tage sådan en opdateret introduktion. Så det var det, der var tanken med eventet her i dag. Og det er altid spændende med de her, hvor vi sådan lige kan komme lidt et spadestik dybere, end vi normalt kan til regnskabspræsentationerne. I kan som sædvanligt stille nogle spørgsmål. Jeg kan se, at der allerede er kommet nogle spørgsmål ind, og jeg håber også, at der er nogle af de andre, der ser med og lytter med, der vil stille nogle spørgsmål til Tuli, når vi har muligheden her. Men med det, så vil jeg egentlig sende bolden videre til dig. Værsgo. Tak, Rasmus. Og jeg har også glædet mig rigtig meget til at kunne fortælle lidt om vores virksomhed, vores aktie, og også både i en historisk kontekst, men også i forhold til de markeder, som vi opererer på, det færøske og det grønlandske marked. Så hvis vi kigger lidt på de punkter, vi har med, så har vi bare helt overordnet, hvem vi er, altså som virksomhed. Har lidt om historien, historikken, vores taludvikling i tallene, så man kan danne sig et billede af det, uden at vi går helt ned i dybden, som vi plejer at gøre til regnskabsgennemgangen. Så har jeg lidt med om den færøske og den grønlandske økonomi, så man kan få danne sig et overblik og en forståelse for, hvad det er for nogle markeder, vi opererer på. Vi har lidt om ESG og vores udbyttepolitik, og så også forventningerne til 24. Og som Rasmus også sagde, så endelig stille spørgsmål undervejs, så vi får svaret dem på det tidspunkt, hvor det giver bedst mening i forhold til det materiale, der ellers bliver gennemgået på skærmen. Så det ser jeg rigtig meget frem til. En masse gode spørgsmål. Hvis vi bare kigger sådan helt overordnet, hvem vi er, jamen vi er et færøsk selskab, stiftet tilbage i 1906, så et gammelt færøsk selskab. Der er sket en masse udvikling på de mange år, Føroya Banki har eksisteret. Men der, hvor vi er i dag, så er vi en full-service bank, kan man kalde det, eller en finansiel koncern, hvor vi har udgangspunkt på Færøerne, hovedsædet på Færøerne, men hvor vi også har aktiviteter i Grønland. Vi har i alt 5 filialer på Færøerne og 1 filial i Grønland i Nuuk. Men vi har kunder i alle de største byer i Grønland. Og Grønland er specielt på den måde, at der er der store geografiske afstande. Så der opererer vi på den måde, at vi rejser ud til de store byer med jævne mellemrum for at være til stede og synlige og være der for vores kunder i de andre byer ud over Nuuk. Og som jeg var inde på, så er vi en finansiel koncern, og det betyder, at vi også har nogle datterselskaber, som opererer på Færøerne. Vi har Tryggt, som er et skadesforsikringsselskab, udelukkende med aktiviteter her på Færøerne. Nordic Life, livsforsikringsselskab. Og så har vi Sheen, som er en ejendomsmægler, der også opererer på Færøerne. Det betyder ikke, at vi ikke også har nogle af de her produkter, som en del af vores dagligdag i Grønland, men der sker det så ikke via vores egne datterselskaber. Der er det typisk, fordi vi har nogle samarbejder med nogle eksterne aktører, hvor vi kan formidle nogle produkter eller services. Og vores tilgang til det færøske og det grønlandske marked, jamen det er, på Færøerne har vi en ret stærk position, markedsposition. Vi har over 40% markedsandel. Et marked, der ikke er kendetegnet med, at der er mange aktører. Der er 4 aktører samlet set, når vi kigger på bankerne på Færøerne. Og som sagt, vi har de her 40%, lidt over 40% markedsandel. Så der er vores position, at vi som eller vores tilgang til markedet er, at vi skal som minimum vokse med den færøske økonomiske, altså udviklingen af det færøske samfund. Vi kommer tilbage til den færøske økonomi, og der er vi inde i og har været igennem mange år en økonomisk vækst, og det betyder, at kagen på Færøerne bliver større for hvert år, der går, og vi skal som minimum have vores andel af den kage.
Mens vi i Grønland er udfordrerbanken, der har vi en markedsandel på omkring de 20%. Der er endnu færre aktører til stede i det grønlandske marked. Der er kun os og vores konkurrent, Grønlandsbanken. Så der har vi den her udfordrerposition, hvor vi gerne vil have en lidt større del af den kage, der er, eller det grønlandske marked, i hvert fald på sigt. Og det kan være, jeg lige må skyde ind med et hurtigt spørgsmål også, Tutti. Det er i forhold til de tre datterselskaber, I har på Færøerne, som du nævner, har Trygt og Nordic Liv og Skyn. Har I nogenlunde samme markedsandel som på bankdelen på de tre områder? Ja, der er billedet lidt forskelligt. Hvis vi kigger i forhold til skadesforsikringsdelen sigt, har vi lidt mindre markedsandel, end vi har på bankdelen, omkring 30-35%. Så der ligger et vækstpotentiale der i forhold til for et lidt større markedsandel på skadesforsikringsdelen. Når vi kigger ind i livsforsikringsmarkedet, så er markedet ikke udelukkende. Der er flere aktører inde end kun bankerne. Der har vi også nogle pensionskasser eller livsforsikringsselskaber inde. Og der ligger vi så samlet set med en forholdsvis lille markedsandel, i hvert fald sammenlignet med den markedsandel, vi har på bankdelen. Fordi der er nogle andre store aktører inde, der sidder på en ret stor andel af det marked på Færøerne. Og Sheen har ret godt fat i markedet også, og har minimum den markedsandel, som vi mener, at vi har på bankdelen. Det har Sheen også fat i for os ejendomsmægler markedet. Godt, meget fint. Lad os hoppe videre og kigge lidt på bankens historie her. Ja, som sagt, vi har en lang historie tilbage til 1906, nu skal jeg ikke gennemgå den historie, men bare her de sidste, har vi her 10-15 år, måske vi kan fokusere på det, eller vi kan gå tilbage til den gang, vi faktisk blev børsnoteret. Altså det er faktisk det skifte, der sker tilbage i 2007-2008, hvor man går fra at være en lokal færøsk bank til at få aktiviteter uden for Færøerne. Så der ligger nogle år efter den periode, hvor man er ude og køber op. Man får et skadesforsikringsselskab i Island. Og det er også der, vi får aktiviteter i både Danmark og i Grønland tilbage i 2010, hvor man køber nogle aktiviteter fra både Sparebank Vest og fra Amagerbanken, som så gør, at man får en del aktiviteter i det danske marked, men også i Grønland. Så går der en periode, og så sker det, at man først sælger det islandske forsikringsselskab fra, og efterfølgende kommer der så en periode, hvor man trækker sig tilbage igen fra det danske marked, først med frasælget af den danske erhvervskundeportefølje, og så her sidst i 2021 var det så de resterende aktiviteter i Danmark, det vil sige privatkundeforretningen, som så blev solgt fra igen. Man kan sige, at oprindeligt havde vi jo navnet Føroya Bank, eller Færøernes Bank, dengang vi var en lokal Færøernes Bank. Men det var så efter, at man fik aktiviteter ind i koncernen uden for Færøerne, at man vurderede, at det var nødvendigt at få et navn, der også kunne siges uden for Færøerne. Og der var så der, Bank Nordic kom i spil. Men nu hvor vi er tilbage til, at fokus er Færøerne og Grønland, så har vi jo også besluttet, at vi skal tilbage til det oprindelige navn, som altid har været en del af vores brand og en del af vores registrerede navn. Så vi er gået tilbage til Færøernes Bank på Færøerne, hedder det i dag. Altså koncernen har skiftet navn til Føroya Bank. Og vi er i en proces, hvor vi ønsker at finde et rigtig godt grønlandsk navn til vores grønlandske aktiviteter. Hvor vi forventer her meget snart at udskrive en navnekonkurrence for at få mange gode bud ind på, hvad det så kunne være, at vi skal hedde i Grønland. Så det ser vi også frem til, at få komme i mål med den proces og finde ud af, jamen, hvilke gode bud er der, og hvad kommer vi så til at beslutte endeligt i forhold til vores grønlandske aktiviteter. Godt, og nu vi lige er på den her slide, så var der faktisk et spørgsmål også omkring, hvorfor valgte I at exite det danske marked? Altså kunne man ikke få nok skala i det, lå det lidt for langt væk fra jeres primære aktivitet? Ja, hovedårsagen det er kapitalkravene, som bliver stillet os som SIFI Bank. Og det giver rigtig god mening i forhold til vores størrelse og position i de to markeder, vi er i dag, altså Færøerne og Grønland.
Men i en dansk kontekst, hvor vi var en meget lille spiller eller lille aktør på det danske marked, og så har været underlagt det samme kapitalkrav, som vi er i Grønland og på Færøerne på grund af SIFI-stemplet eller markedet, det gjorde, at det var svært at være konkurrencedygtig i forhold til de tilsvarende banker, vi konkurrerede mod på det danske marked. Så det var kapitalkravene, der var den primære årsag til den beslutning. Godt, meget fint. Lad os hoppe en slide videre her. Ja, helt overordnet, hvordan så vores tal ud her, ultimo 23. Vi kommer tilbage til de væsentligste af den lige om lidt, men netto renteindtægter på de her 528 millioner, som i en historisk kontekst er et markant højere niveau, end det vi har været vant til. Vi har, nu tager jeg bare nogle af de her udvalgte tal frem, vi har en kostindkom på under 50, vores målsætning siger, at vi skal ligge under 53, så der var vi markant under den målsætning, når vi kigger på tallene for 23. Vi har været inde på markedsandelene, jeg kan nævne det her med, hvor stor en balance har vi, jamen vi har ind- og udlån på cirka 9 milliarder samlet set i koncernen. Ultimo 23, lidt under. Og derudover har vi så også en realkreditportefølje på i rundetal 2,5 milliarder oveni. Så det er ligesom den største bank eller selskab, vi er i dag med fokus på det færøske og det grønlandske marked. Godt, vi hopper en slide videre her. Ja, og bare helt lidt kort overordnet om, hvordan vi er organiseret. Jeg sidder så som administrerende direktør og tiltrådte i 23, men har været i banken siden 2007 i forskellige positioner igennem de her år. Så kender selskabet og de forskellige enheder ret godt fra den periode, hvor jeg har været ansat i banken. Ellers har jeg en ledergruppe, hvor der sidder otte ledere i koncernledelsen, som har været deres respektive ansvarsområder, og som udgør den daglige ledelse sammen med mig af hele koncernen. Og som et vigtigt budskab, som er noget, der også følger med jævne mellemrum i den danske presse, også i forhold til de danske finansielle selskaber og banker, så har det været en udfordring med at få kvinder repræsenteret i ledelsen generelt for vores sektor. Og der er vi så faktisk ret stolte af, at vi igennem nu en årrække har kunnet bevise, at det faktisk er muligt at have en 50-50, eller tæt på en 50-50-fordeling af begge køn, når vi kigger på ledelseslaget generelt i vores koncern. Så det er vi både glade og stolte af, at det kan faktisk lade sig gøre, selvom det viser sig at være svært generelt at komme dertil. Godt, og nu vi taler sådan lidt omkring organisationen, hvordan sådan generelt med rekruttering, nu har I haft god succes med her med at både kunne rekruttere kvindelige og mandlige ledere, kan man se, men hvordan sådan generelt med rekruttering og også med unge folk i altså unge bankfolk og lignende? Ja, det der er specielt for det færøske og det grønlandske marked, det er, når vi taler unge mennesker, der skal uddannes inden for bankfaget, så er det en opgave, vi bliver nødt til at løfte selv. Det vil sige, at vi har stadigvæk elever. Vi tager elever ind med jævne mellemrum, fordi vi bliver nødt til at sikre os, at vi hele tiden har en pipeline med nye rådgivere på vej. Og den uddannelse må vi, eller det uddannelsesbehov, må vi så løfte selv. Fordi markedet ikke er så stort, og der er begrænset med aktører på de her to markeder, så er det ikke sådan, det er i hvert fald ikke almindeligt, at man skifter imellem de forskellige virksomheder, altså medarbejdere skifter imellem, man er meget loyal i forhold til den virksomhed, man er ansat hos. Det kan vi også se på nogle af vores tal, at vi har en ret høj ansiennitet blandt vores medarbejdere. Så det er selvfølgelig positivt. Det betyder, at vi har medarbejdere, der er glade og trives, men det betyder også, at opgaven i at uddanne og løfte det kompetencebehov, der måtte være, den ligger hos os, og ikke som en del måske af branchefællesskabet, som man kan se i Danmark. Men ellers er det har ikke været svært at rekruttere medarbejdere, og jeg er ret sikker på, at det også hænger sammen med, at generelt i forhold til Færøerne og Grønland, så er der mange unge mennesker, som flytter
til udlandet i en periode, enten for at studere eller for at arbejde et andet sted. Og der er rigtig mange af dem, der rejser til Danmark. Og når de så på et eller andet tidspunkt skal søge hjem igen, så er vi en type virksomhed, som er spændende at blive en del af, fordi vi er en stor virksomhed i en færøsk og grønlandsk kontekst, og det vil sige, at du kan få nogle spændende opgaver, som du kan sidde og arbejde videre med, og du kan bruge den baggrund, typisk en akademisk uddannelse eller en længerevarende uddannelse, som en del af vores koncern. Så derfor oplever vi, at der er en naturlig interesse for at blive en del af vores koncern, når man så kommer tilbage til Færøerne og Grønland for den sags skyld. Det lyder godt. Lad os hoppe videre til jeres strategier. Ja, bare helt overordnet, så har vi, det her er vores strategihus, og som vi har været fået opdateret her for nylig, også efter at der er sket de her ændringer hos os, hvor den danske del af virksomheden er blevet solgt fra. Så vores vision i dag, det er at skabe en fremtid, hvor alle har overskud til det, der er vigtigt. Og det selvfølgelig skal også forstås i en finansiel kontekst, at der, hvor vi kan gøre en forskel i forhold til vores kunder. Og vores mission, det er at skabe finansiel tryghed i de to markeder, som vi er en del af. Og det kan også forstås på, der er flere nuancer i den mission. Det gælder både i forhold til den enkelte kunde, at vi er med til at skabe finansiel tryghed der sammen med kunden, men det er også det her samfundsperspektiv, at når man er så stor en spiller på et lille marked og en lille sårbar økonomi, så ligger der et ekstra ansvar hos os i at opføre os ordentligt i forhold til de lokale samfund, vi er en del af, og sikre, at vi i hvert fald ikke påvirker negativt i forhold til den generelle udvikling af de lokale samfund, vi er en del af. Vores strategiperiode, den kører, det her strategihus, det hører til en strategiperiode, der kører frem til og med i år. Så der skal en proces i gang her nu, før sommerferien starter den op, hvor vi skal ind og kigge, jamen, hvad betyder det så for en ny kommende strategiperiode. Så det arbejde skal startes her, og kommer så til at køre i løbet af efteråret. Vi har nogle værdier, og vi har også som en del af vores nuværende strategiperiode valgt nogle fokusområder ud, som er noget, vi har valgt, jamen det prioriterer vi at arbejde målrettet med i indeværende strategiperiode. Så det her med at skabe nogle gode kundeoplevelser, svarekultur og rentabilitet, er nogle af de tre fokusområder, vi har valgt ud. Godt, lad os kigge lidt på sådan den historiske finansielle performance også. Jeg ved, du har nogle slides med her. Ja, vi har nogle slides, der dækker de her områder, så hvis vi bare tager en side mere eller videre her, så kan I se vores overordnede tal for en længere periode tilbage til 2019. Og det man kan se her, nu er det måske nogle små tal, men det man kan se her, det er selvfølgelig, at vores nettoindtægter er steget ret markant i den her periode fra 19 til 23. Stigningen på, ja, hvad bliver det, 40-45%. Og det hænger selvfølgelig sammen med den generelle stigning i markedsrenterne, i renteniveauerne generelt. I den her periode er altså gebyrindtægterne er også steget en smule, og vores forsikringsindtægter, de ligger på nogenlunde samme niveau. Der er nogle år, der er gode forsikringsår, der er nogle år, der er mindre gode forsikringsår, og det hænger typisk sammen med, om vi rammer ind i nogle færøske vintre med flere storme, jamen så koster det typisk på forsikringskontoen. Og det man også kan se, når man kigger her i lidt længere perspektiv, at som du var inde på, Rasmus, så ser man stigende omkostninger generelt hos bankerne i 23. Men det er faktisk et fokus, vi har haft igennem mange år, at forsøge at holde vores omkostningsbase så intakt som muligt. Altså det vil sige, at sikre, at den ikke får lov til at stige alt for meget. Og hvis man så kigger i en lidt længere kontekst, jamen så i 19 var vi jo også i nogen samme niveau, hvor vi har været her i 22 og 23. Så det fokus, vi kontinuerligt har i forhold til at holde vores omkostninger i bero, det er noget, vi holder fast i, og det er ret væsentligt for os også i fremadrettet perspektiv, hvor indtægterne nok ikke kan forventes at ligge samme niveau, som de gjorde for 23.
Det, der også er lidt specielt i forhold til at være en bank, eller, ja, en bank, det er, at typisk så har bankerne en omkostning i forbindelse med nedskrivninger. Og det har vi i hvert fald frem til 23 ikke haft. Vi har haft en tilbageførsel. Vi har faktisk haft 7 år med tilbageførsler af nedskrivninger. Men vi kan se, at det er ved at ændre sig, og vi har også i første kvartal i år en nedskrivningspost, der er væsentligt større, end den har været tidligere kvartaler, eller de forudgående kvartaler. Og det hænger sammen med den udvikling, vi også har set i samfundet med, at renterne er steget, og inflationen har været ret høj. Så et generelt billede, som selvfølgelig, når man kigger på bundlinjen, altså net profit, en stigning, der en pæn stigning, i hvert fald når vi sammenligner med 19, men som også er drevet af toplinjen, altså at nettorenterne er stadig væsentligt i den her periode. Og nu vi er ved nettorenterne også, og som du er inde på, Turit, det er, hvad hedder det, de renteforholdelser, der har været fra ECB's andre side, har selvfølgelig betydet, at I har lavet en større marginal i bankerne generelt. Og nu har vi så set lidt på det seneste, synes jeg, at man også begynder at sende lidt mere videre til kunderne, kan man sige, i form af de her ting. Der er en, der spørger her, hvor høj grad oplever I konkurrence sådan på indlånssiden, og har I selv måtte tilpasse den rente, I tilbyder kunderne? Ja, altså generelt, hvis vi tager det generelle budskab eller vinkel først og tilgang til det her med renterne, så havde vi i forbindelse med, at vi skulle kigge ind i 24 og selvfølgelig lægge budget for 24, der har vi lagt ind i vores forventninger, at vi forventer et ændret rentemiljø. Og det vil sige, at vi ligesom markedet også har indregnet, at så forventer man, at der kommer nogle rentesænkelser, altså renten bliver sat ned fra ECB og også Nationalbanken. Og det er nogle forventninger, vi så også har kigget ind i og har forsøgt at tage højde for i forhold til vores forventninger til 2024. Så vi forventer, at der kommer vi til at se et lavere niveau i 23, når vi tæller nettorenteindtægter, i 24, end det vi har set i 23. På indlånsdelen, der var vi faktisk ret hurtigt ude og give kunderne en positiv rente på indlån, og har også arbejdet meget proaktivt med at give kunderne forskellige muligheder på forskellige opsparingsprodukter med gode renter. Renten på for eksempel pensionsindlån var også blev hævet ret hurtigt også i den her proces. Og vi har igen 23 meget aktivt været ude og kontakte, orientere og oplyse vores kunder om, hvilke muligheder de har for at placere deres indlånsmidler på en sådan en måde, der optimerer det afkast, de så måtte kunne få af deres indlån. I forhold til udlånsdelen, så tror jeg, altså der forventer vi også, at der kommer til at ske noget her i 24. Men det vi kan se, det er, at det har været svært for kunderne at følge med i den renteudvikling, der har været, og forstå, hvor ligger vi nu, at det gælder både for udlån og for indlån, og hvad er det et højt niveau, eller er det et lavt niveau, og hvor ligger jeg så i forhold til markedet? Og det har ligesom taget lidt tid for vores kunder at vende sig til det nye rentemiljø, og hvad det så betyder. Så vi forventer, at vi får nogle flere rentesnakker med vores kunder også her i 24, hvor man kan sige, at udviklingen har stabiliseret sig på renterne, og da vi kigger ind i en forventning om, at renterne så skal falde igen. Godt, og skulle vi prøve at hoppe videre og kigge lidt på, du var lidt inde på omkostningssiden i hvert fald også, eller jeres cost income ratio også? Ja, man kan sige, at den her graf viser sig bare de to budskaber, som jeg nævnte på forrige slide, altså den her stigning i indtægterne, men også at vi lykkes med at holde omkostningerne nogenlunde i bero. Det gør selvfølgelig, at vores nøgletal, cost income nøgletal, har haft en rigtig flot udvikling i den her periode, og vi er markant under det niveau, vi havde. Den strategiperiode, vi har nu, som kører til og med 2024, der hører nogle finansielle målsætninger med til den strategiperiode. Og der var en af de finansielle målsætninger, at cost-income skulle ligge under 53 i slutningen af 24. Og det realiserede vi så i 23 på grund af den udvikling, der har været. Ja.
hvis den kommer lidt under pres, din indtægt der, så kan du tilpasse dig på omkostningssiden, eller hvordan tænker du der, hvis det scenarie skulle udspille sig? Ja, altså de væsentligste omkostningsdriver hos os, det er personale omkostninger, og så er det IT-omkostninger. Og der er selvfølgelig nogle muligheder, både i forhold til begge driver, at tilpasse sig. Og det er noget, vi kontinuerligt forholder os til. Vi vil gerne være på forkant med udviklingen, så vi løbende kan nå at tilpasse vores omkostningsbase i takt med, at vi kan se, at toplinjen måske kommer til at se lidt anderledes ud. Så det her omkostningsfokus, vi har, jamen det betyder, at vi hele tiden er opmærksom på, hvor er det, vi så skal justere i så god en tid, at det kan nå at få en effekt, for at vi kan følge med i denne udvikling. Godt. Lad os tage et kig sådan på indlåns- og udlånssiden og også nedskrivninger hen til det. Ja, som man kan se her, fra 19 og til i dag på ind- og udlån, så er der sket, ja, bortset fra på deposits, så var der et spike der i 19, men hvis vi tager de andre generelle tendensen for ind- og udlån og udvikling, så ligger vi i dag på et markant højere niveau, eller der har været en pæn stigning fra 19 til i dag. Fra de her 7,5 cirka, og op til lige under 9 milliarder i dag. Og det hænger sammen med både, at på nogle områder har vi fået lidt flere kunder, en lidt højere markedsandel, men også det her med, at der har været økonomisk fremgang, både i Grønland og på Færøerne, økonomisk vækst, som har gjort, at markedet også er vokset. Man ser ikke helt det samme billede i forhold til realkreditudviklingen, som vi kan se her midt på sliden. Den holder stand, eller den er nogenlunde på samme niveau fra 21 til nu. Og årsagen til det er faktisk renteudviklingen, som vi oplever det. I den her periode, hvor renterne er steget hurtigt, altså, hvor der var mange rentestigninger inden for en kort tidsperiode, der viste det sig, at realkreditrenterne, de tilpasser sig jo med det samme, mens bankrenterne, den udvikling sker forsinket i forhold til udviklingen på realkreditmarkedet, eller på markedsrenterne. Og det har så faktisk gjort, at det i en forholdsvis lang periode har været mere fordelagtigt for kunderne at ligge i bankudlån, end i realkreditlån, på Færøerne i hvert fald. Det er jo ikke noget, der er usædvanligt på Færøerne. Det hører med til fortællingen, at historisk set har man altid på Færøerne finansieret boliglån med almindelige banklån. Og det, at man har mulighed for at finansiere sine boliger med realkreditfinansiering, er et relativt nyt tilbud, som blev lanceret tilbage i 2006-2007 og deromkring. Så der er ret stor andel af kunderne, den private boligfinansiering, der i dag ligger stadigvæk som almindelig bankudlån. Og der har jeg så faktisk set, i den her periode, så er man bevæget sig tilbage til at få finansieret sin boliglån som almindelig banklån. Mm. Og faktisk også har der været en omlægning, altså en bevægelse væk fra realkreditlån over i bankudlån. Så den vækst, vi har konstateret i den her periode fra 21 til 24, på bankudlån er også drevet af, at der er kommet noget fra realkredit over i bankudlån i den her periode. Men nu, hvor renterne ligesom har nået et niveau og lidt mere stabilt niveau, og hvor den her forskel har udlignet sig, eller i hvert fald blevet mindre mellem bankudlånsrenterne og realkreditrenterne, så forventer vi også, at det her billede bliver normaliseret igen. Og i forhold til tilbage først, det bør bare for at vise en historisk kontekst, at vi har haft tilbage først der, faktisk ja, i 7 år frem til og med 23, mens vi her i første kvartal i år har set en større nedskrivningspost end det, vi har været vant til. Den er dog ikke større end det, vi havde regnet med, og det, vi har taget højde for i vores budget. Vi havde forventet, at der ville komme flere nedskrivninger her i 24, på grund af de ændrede forudsætninger med renterne og også med inflationen. Så det stemmer meget fint overens med de forventninger, vi ellers havde til, at niveauet skulle være et andet her i 24. Godt. Jeg skynder mig at hoppe videre, Ture, hvis vi skal nå alle slides og spørgsmål her også. Så må vi hellere komme videre til den næste her også.
Ja, den kan vi gå lidt hurtigt over, men det her hænger sammen med det, jeg lige var inde på lige før. Det her med, at man har en tradition på Færøerne med, at man finansierer sin boliglån i banken. Det kan vi også se i vores kreditportefølje, eller vores portefølje generelt, så har vi ret stor andel af vores udlån til private kunder. Det er boligfinansiering. Det er langt den overvejende grad af vores udlån til private kunder er boligudlån. Og af dem er, som vi kan se her, 92% af dem ligger med en LTV, der er under 80. Så det er en ret stærk kreditportefølje, vi har, når vi taler privatkunder. Og når vi taler erhvervssegmenterne, så har vi en strategi, der siger, at der er ingen af de forskellige brancher, der skal have lov til at blive for store. Og der, det kan jeg også se i den nederste graf her, eller søjle-lagkagediagram, at der er en vel diversificeret erhvervsportefølje i dag, når vi bryder der ned på de forskellige brancher. Godt, og vi kigger lidt på kapitalforholdene også her. Ja, som I kan se her, så ja, vi er ligesom andre banker også har været i en periode, hvor man får indfaset nogle større kapitalkrav, og vores, de kommer så til at være på plads, eller de er fuldt indfaset her medio 26. Ellers ligger vi med en meget komfortabel overdækning i dag i forhold til vores targets, når vi taler kapital nøgletal. Og som jeg nævnte tidligere, så er vi SIFI-bank, og det betyder så også, at vi har nogle ekstra kapitalkrav og nogle ekstra buffer i forhold til både det at være SIFI, men der er også nogle ekstra buffer i forhold til at være en færøsk bank, som hører til det færøske marked. Og det er selvfølgelig noget, vi tager højde for i forhold til vores targets og kapitalsituation generelt. Er der nogle andre regulatoriske tiltag på vej, sådan jeg er bekendt? Nej, altså man kan sige, at de samme ting, der rammer de danske banker, rammer typisk de færøske og de grønlandske banker, men med en forsinket effekt. Så det tager ofte et par år, før tingene så får effekt på Færøerne. Så det, vi kender til nu, det er det, der står på den her slide. Og så følger vi selvfølgelig med i den udvikling, der måtte være. Godt. Lad os tage et kig på de respektive økonomier, som du også har lidt slides med på her. Ja, helt overordnet for den færøske økonomi, hvis du skifter slide, så er det en økonomi, som har været inde i en stærk økonomisk udvikling. Der har været GDP, BNP-vækst her i 22, som er vurderet til 9,5%, og man forventer også en stærk vækst i 23 og egentlig også her i 24. Så et rigtig godt udgangspunkt for den færøske økonomi. 23 var også slog rekord i forhold til værdien i vores eksport. Meget lav arbejdsløshed, har ligget under 1% i en længere periode, som også har gjort, at man har været nødt til at få arbejdskraft andre steder fra. Og turismen ser ud til at være kommet sig efter, at der var nogle udfordringer i forbindelse med corona. Så et rigtig stærkt og godt udgangspunkt, der har varet igen mange år nu, men der er også nogle risici forbundet med den færøske økonomi. Det er en lille, åben økonomi, der kan komme udefrakommende af faktorer, der kan ramme ret hårdt i forhold til den færøske økonomi. Vi har været ramt af samme udfordringer, altså inflationen har også påvirket os, men er kommet ned igen på et meget fint og fornuftigt niveau. Og så er det noget, der har fyldt og følger med jævne mellemrum, det er, at vi er jo en fiskerination over langt over 90% af vores eksport af fisk og fiskerelaterede produkter. Og det gør så også, at vi har haft en Rusland som en ret stor samarbejdspartner, eksportdestination. Indtil krigen i Ukraine, så er der sket en ændring der, men samarbejdet med Rusland har noget, der er blevet drøftet ret meget her de sidste par år. Og også det her med, at man har en fiskeriaftale med Rusland, som egentlig går på at bytte med varer, altså man bytter kvoter og adgang til kvoterne i de forskellige farvande. Men den bliver kun aftalt for et år af gangen. Så når den skal genforhandles, og det skal den igen her til efteråret, så er det igen genstand for noget diskussion, om det nu er det, man skal, og hvad det betyder, hvis man så ikke forlænger den aftale.
Ja, for der er faktisk et spørgsmål til det her netop også, altså hvilken negativ betydning det vil kunne få for banken, hvis man ikke opnår en ny fiskeriaftale med Rusland for 2025, og hvor stor ser du den risiko være? Ja, altså det, hvis vi tager som i overordnet træk, hvad den går ud på, så er det jo, at man bytter nogle fiskekvoter mellem landene. I får adgang til at fiske noget torsk, og Rusland får adgang til at fiske noget pelagisk fisk i færøsk farvand. Så hvis man ikke har den her aftale, eller den ikke bliver forlænget, jamen så kommer der helt automatisk til at skulle ske en omfordeling af de forskellige kvoter inden for den færøske fiskeri i dag. Der er nogle aktører, der så mister adgang til at fiske den torsk, vi fisker i dag. Omvendt, så vil der være mere pelagisk fisk, der så skal fiskes i færøsk farvand af de færøske aktører. Så en fiskeriaftale, som ikke vil blive forlænget, vil betyde, at der kommer til at ske en ændring i forhold til omfordeling af kvoter. Der er nogle selskaber, der er rederier, der skal måske lægge om, skifte ud, men en transformation, der er mulig, er i hvert fald den vurdering, der foreligger i dag, uden at det har alt for store omkostninger for den færøske økonomi. Godt, lad os tage et kig på den grønlandske økonomi også her. Ja, Grønland ligner færøerne på den måde, at der har man også en fornuftig vækst i den grønlandske økonomi, som har stået på igennem en længere årrække. Og det, der er specielt, eller mere specielt med den Grønland i sammenligning med Færøerne, det er, at bloktilskud fra Danmark fylder en ret væsentlig del af GDP, og den fylder meget mindre her på Færøerne, men det har så en stabiliserende effekt i forhold til udviklingen i den grønlandske økonomi. Man har også lav arbejdsløshed. Arbejdsløshed er begge steder en knap faktor. Og ellers ligger der en forventning om, at der kommer til at ske noget her meget snart i forhold til turismen i Grønland, hvor der kommer nogle nye lufthavne, både i Nuuk og i Ilulissat, og også senere i Sydgrønland. Så det her med at få skabt turisme som et nyt ben i økonomien at stå på, der er nogle forventninger til, at det kommer til at ske her, efter at de nye lufthavne er åbnet. Ellers har Grønland ikke været ramt af en høj inflation på samme måde som vi er på Færøerne, eller har været, og i Danmark. Omvendt, og det er primært drevet af, at man ikke har haft prisstigninger på olie, men der forventer man så en stigning her i 24. Godt, og der var sådan lidt overordnet spørgsmål også tidligere her, sådan, hvor skal væksten komme fra fremover? Er det sådan generelt løft af de respektive økonomier, eller er der også nogle nicher, som I skatser på, eller kigger ind i, som er interessante? Ja, jeg vil sige, det er en kombination af begge dele. Det er en generel løft af begge økonomier. Selvfølgelig, hvis det så vender den anden vej, så kommer det også til at ramme os, altså hvis der kommer til økonomisk tilbagegang. Men det er i hvert fald vores tilgang, at vi, når der er positive takter i den færøske og grønlandske økonomi, jamen, så skal vi i hvert fald følge med der. Derudover kommer der det her med, at vi i Grønland har en mindre markedsandel, og der er så et vækstpotentiale i forhold til det grønlandske marked, at få en lidt større del af den grønlandske marked generelt, bankmarked. På Færøerne ligger der også et potentiale i forhold til forsikringsdelen, at der er også en mulighed for, at vi kunne få en større markedsandel på forsikringsbenet, altså skadesforsikringsbenet primært på Færøerne. Godt, og når vi sådan kigger igen på de to økonomier, altså, der er også en, der spurgte lidt, altså, hvad forventer I, at de forestående rentenedsættelser fra ECB vil påvirke jeres forretning på Færøerne og Grønland? Man kan sige, at du har været lidt inde på det her, det er klart, men lavere rente, så vil der være noget effekt over på jeres nettorenteindtægter. Men kan der også være noget positiv effekt ved, at der kan komme lidt mere låneløst, og der måske kan være nogen, som, hvor det har, ja, hvor man kan sige, rente, de hurtige renteforhøjelser har gjort lidt ondt, og som måske kan få lidt luft, så? Ja, altså man kan sige generelt, hvis vi starter med det sidste, generelt, når vi kigger ind i vores bøger, så kan vi ikke se, at vores kunder har det så svært faktisk. Altså, vi har flere parametre, vi kigger ind i, som kunne være potentielt, begynder at tegne på, at kunderne begynder at få det svært på grund af de stigende renter eller priser. Og det er ikke noget, vi kan se. Altså faktisk slet ikke. Der er ingen af de her faktorer, der er afsted overhovedet på en måde, som så kunne indikere, at det kunne blive et issue.
Omvendt, så siger det sig selv, at når renterne er steget så meget, så må det betyde en vis tilbageholde for os nye projekter, at man venter lidt i forhold til, at man skal gå i gang. Så hvis renterne falder igen, ja, så betyder det, at der, det vil give nogle bedre forudsætninger for nye projekter, som så kunne startes op igen. Vi har jo også set, at den nettorente, den stigning, vi har konstateret i vores nettorenteindtægter, den er jo ikke kun kommet fra, at rentemiljøet generelt er ændret. Det er jo også drevet, at vi har haft en stigning i både ind- og udlån. Så det kan ramme vores situation på flere forskellige måder, alt efter hvad det er for et scenarie, vi kigger ind i med et ændret rentemiljø her i 24. Godt, lad os hoppe videre, så vi også, du har et par interessante slides med her om ESG også. Ja, ESG er jo noget, som også følger meget hos os i dagligdagen i dag, og noget, vi har med, hver gang vi rapporterer vores regnskabstal. Og vi kigger generelt på de væsentligste områder, både i vores E'et og S'et og G'et. Jeg synes måske, at du skal tage en slide mere, så kan jeg lige vise, hvordan vi rapporterer. Præcis, hvordan vi rapporterer de her tal løbende. Vi har sat os nogle målsætninger, både på E og S og G. Blandt andet, at vi ikke skal have, altså vores scope 1 CO2-udledning skal være nede på 0 i 25. Og det betyder så, at der er nogle ting, der skal lægges om for at sikre, at vi ikke bruger fossilt brændstof i forhold til vores daglige drift. Vi har også en del målsætninger, der kører på S'et, både det her med kønsbalance, men også sygefravær og generelt churn, altså på medarbejdere. Og det kan vi så se, at der har vi en ret høj ansiennitet hos vores medarbejdere på i gennemsnit 15 år. Så vi har nogle gode, loyale, kompetente medarbejdere, der trives som en del af Bank Nordic og Føjerbrænsje. Og selvfølgelig er det også noget, vi måler på løbende, når vi kigger på tilfredshed, altså kunde- og medarbejdertilfredshed. På kundedelen har vi også vi måler NPS, som vi bruger det som et mål for vores kundetilfredshed. Der har vi et ambition om, at vi skal ligge over de 60, og vi ligger faktisk på 66 i her i dag, eller i første kvartal. Så nogle tal, vi arbejder med, noget, der følger mere og mere, noget, som har fokus også i forhold til alt det, der sker i dagligdagen hos os, at få det her integreret og noget, vi får taget højde for i vores dagligdag. Og har nogle helt konkrete ting, vi skal igennem her i 24. Altså, nogle af dem er listet op her på sliden, som vi kommer til at arbejde med. Godt. Lad os hoppe videre og se, om aktionærerne også har grund til at være tilfredse. Ja, den her graf skulle vise, hvordan afkastene har været, når man tager også udbyttebetalingen med tilbage til 2019. Og det viser jo en fin, fornuftig udvikling i perioden fra 19 til 24, når man så inkluderer også udbyttebetalingerne. Jeg tænkte bare at lave koblingen til udbyttebetalingen lige præcis. Vi har en udbyttepolitik på 70% af vores resultat, som vi faktisk afveg fra i 23, og det var så i forbindelse med en foreløbig vurdering fra Finanstilsynet om, at de færøske og de grønlandske markeder ikke, når vi kigger på boligmarkederne, ikke er velfungerende og veletableret. Og det har så en konsekvens i forhold til den kapital, der skal reserveres. Så der er en proces i gang. Den her foreløbige vurdering er sendt ud i høring til de forskellige parter i Grønland og på Færøerne, og den proces er stadig i gang. Og der er ikke en afklaring på den endnu. Men det var så årsagen til, at man bestyrelsen besluttede, at man kunne ikke betale det fulde udbytte, som politikken ellers lægger op til for 23, fordi vi afventer en afklaring på den her situation. Ja, dermed svarer du egentlig også noget på et spørgsmål, der var indledningsvis. Det er det her, hvad er årsagen til, at banken ikke udbetaler et højere udbytte efter år med rekordoverskud? Men man skal selvfølgelig vel også passe lidt på, at man ikke bliver snydt af den her, fordi 21-22 var også præget af nogle ekstraordinære udbytter, så det er nok ikke det, man skal forvente, at man kan få hver år.
Nej, det er rigtigt. Der var nogle specielle forhold, der gjorde, at der kom nogle ekstra udbytter ud de to år, eller for de to år der. Så det, man skal forvente på sigt i hvert fald, det er vores udbyttepolitik, som vi har meldt ud, de her 70% af vores resultat. Meget fint. Lad os kigge på, hvordan aktionærstrukturen den ser ud også. Ja, sådan helt overordnet, så er vi jo ejet af det færøske landsstyre med de her 35%, som er den største enkelte aktionær. Derudover er der nogle, samlet set nogle store, større institutionelle og store investorer. Så man kan sige, at når vi tager landsstyret og de største, de store investorer og lægger dem sammen, så sidder de på cirka ja, de her 85% af aktierne. Og så er der private investorer for rest, og der er ret mange af dem. Vi har cirka 8.300 aktionærer samlet set, og det er i antal, at der er rigtig mange af dem, der så er tilhørende eller bor her på Færøerne. Det tror jeg også, man kan se, når man kigger på den nederste cirkel her på sliden, at Færøerne står for en ret væsentlig del af aktionærbasen, hvor selvfølgelig landsstyret har de der 35%, men resten er så færøske investorer. Godt, og et lille spørgsmål i forhold til aktien her. Der er en, der spørger omkring i forhold til, skal lige finde spørgsmålet her, og et blik, i forhold til, om der er nogle planer om noget aktie tilbagekøb, og hvis nej, hvorfor ikke sådan med den, forholdsvis lave aktiekurs, hvis man måler den op i forhold til jeres indre værdi eller jeres indtjening, altså et price earnings nøgletal. Ja. Lige pt. Er der ikke nogen planer om aktie tilbagekøb, men årsagen til det, skal findes i den færøske lovgivning. Den anden er faktisk skruet sådan sammen, at som børsregistreret virksomhed, så bliver det faktisk umuligt at tilbagekøbe aktier og leve op til den færøske lovgivning samtidig. Så vi har været i dialog med de færøske myndigheder om den uhensigtsmæssighed, som den er i dag i lovgivningen, og håber selvfølgelig, at det er noget, man kigger ind i, lytter til og kigger ind i, og så forhåbentlig også forændret. Men på nuværende tidspunkt er det så ikke tilfældet, og det gør så, at vi ikke har mulighed for at bruge eller gå ind i sådan et program, som situationen er pt. Godt, og lad os lige runde af sådan med jeres forventninger til 24, inden vi lige tager de samme op på de sidste par spørgsmål også. Ja, vi har meldt ud vores forventninger til året, som ligger, vi forventer kommer til at ligge i det her interval, som hedder 225 til 255 millioner før skat. Og vi forventer også, at vi i 24 kommer til at leve op til de finansielle målsætninger, der er meldt ud, både for os ROE, men også cost income. Og som jeg nævnte tidligere, så ender vores nuværende strategiperiode her i 24, så der er en proces i gang, hvor man skal til at kigge ind i en ny strategiperiode, og også de tilhørende finansielle målsætninger for en ny strategiperiode. Meget fint. Vi runder lige af med de sidste spørgsmål her. Der var blandt andet en, der spurgte på et tidspunkt, om der er sådan en store forskelle på det færøske og det grønlandske bankmarked. Ja, der er forskel. Der er også væsentlige, der er også store forskel, men der er også områder, hvor man ligner meget hinanden. Altså, den færøske og den grønlandske økonomi ligner hinanden på mange områder. Fisk og fiskerelaterede brancher er noget, der fylder ret meget, også i forhold til begge økonomier, og der har vi selvfølgelig en styrke i forhold til, at der har vi mange års erfaring med inden for den branche på Færøerne, som går igen, eller som kan genbruges i forhold til det grønlandske marked, hvor vi kan trække på de samme kompetencer. Et område, hvor man afviger, hvor landene afviger fra hinanden, det er faktisk på det private boligmarked, hvor man historisk set på Færøerne har ejet sin egen bolig, og det typisk har været et parcelhus, hvor man i dag forsøger, eller er i en proces, hvor man gerne skal have en mere dynamisk boligmarked på Færøerne, hvor man også kan bo til leje. Det har næsten faktisk været umuligt. Man har været nødt til at eje sin egen bolig. I Grønland vender det omvendt. Der bor man mere, altså der er en større andel, altså der er det fleste, der faktisk går til leje i Grønland,
og en mindre andel, der ejer sin egen bolig. Og det har også en betydning for os, at det finansieres behov, man har som privatkunde, selvfølgelig har det det. Så et ret bredt spørgsmål, men på nogle områder minder landene om hinanden, og på andre områder er der altså nogle ret væsentlige forskelle. Godt. Og det her et spørgsmål, sådan, hvad hedder det, som vedkommende skriver her lidt fra et dansk perspektiv, så er det lidt, hvad hedder det, nogle nichemarked, jeg agerer på, altså man kan sige, gå ud af Danmark og så satser på noget vækst i Grønland. Kunne man forestille sig at udvide det til nogle andre små markeder, sådan på den nordlige halvkugle, som Island eller Skotland bliver der nævnt? Ja, så man kan sige, at det har nok været den strategi, man har forsøgt, dengang man besluttede at gå ud over de færøske landegrænser. Men hvor man her det seneste år har været i en periode, hvor man er gået tilbage til at have fokus på kernemarkedet, som vi vurderer er Færøerne og Grønland, hvor vi kan se, at der er de største synergier og ligheder mellem markederne. Så det er det fokus, vi har i dag, det er at have fokus på de to kernemarkeder, og så sikre os, at vi gør vores bedste der. Godt. Og også lidt overordnet også til kan man sige, sådan bankmarkedet, der hvor I agerer. Man kan sige, der er en, der spørger her, om man ofte indgår konsortier med andre banker, når så for eksempel sådan større færøske selskaber skal låne eller skal lave andre forretninger, eller har I en størrelse, hvor I sådan fuldt ud matcher de største selskaber på Færøerne også, hvor I risikomæssigt kan tillade jer at stå for forretningen alene for eksempel? Ja, det er faktisk... Den udvikling, der har sket både i det færøske erhvervsliv, men også i Grønland, har gjort, at man har nogle ret store, stærke selskaber i dag. Og der har bankerne så i dag den størrelse, der gør, at vi bliver for små. Altså vi kan ikke, der er flere af de her erhvervskunder, der kan vi ikke løfte opgaven alene. Hverken alene som bank, altså Føljerbanker, men heller ikke, hvis vi skulle gå sammen med de andre færøske banker. Så ja, der er man inde i syndikering af forskellige slags, hvor der er nogle udenlandske aktører inde og løfter en del af det finansieringsbehov. Godt. Ja, fordi der var også et meget konkret spørgsmål her. En af Samboldgade ved vedkommende indleder her med at sige, Færøerne er fisk industri. Finansierer banken køb af skibe, eller bliver disse finansieret i udlandet? Vi finansierer også køb af skibe, men det er meget afhængigt fra projekt til projekt, og i dag, når du bygger et nyt skib, så er vi typisk oppe i sådan et niveau, at der kan vi ikke gå ind og finansiere det alene, og det vil så være i fællesskab eller i en syndikering sammen med andre, hvis vi er en del af sådan en finansiering. Godt. Tiden er ved at være løbet fra os. Lige et allersidste et, som er meget aktuelt her. Der er en, der spørger, hvilken konsekvens har strejken? Og det kan være, at du lige skulle kort lige oprise, at der er en strejke på Færøerne i øjeblikket. Ja, der er en strejke i øjeblikket. Den har stået på nu i hvad, 2 uger? Og det er de forskellige arbejdere og foreninger, der er i strejke. Jamen, sådan helt lavpraktisk betyder det, at der kommer ikke nogen nye madvarer til landet. Vi er ret afhængige af, at vi skal importere næsten alt det, vi spiser, hvis ikke det er fisk eller lam. Og der kommer ingen fragtskibe til Færøerne, så længe der er strejke. Så hylderne i de forskellige butikker, de er ret tomme i dag, og der er ikke nogen benzin eller diesel tilbage til at fylde på bilerne, så vi nærmer os en periode, hvor der kun bliver elbiler, der kører på de færøske landeveje meget snart, hvis ikke den her strejke holder op igen, eller de finder en løsning på situationen. Og så rammer det også nu, fordi at skoler, institutioner, børnehaver, de bliver nødt til at lukke, fordi der mangler rengøring og flere forskellige sådan services, som nu begynder at få en effekt, når de ikke bliver leveret. Så samfundet går lidt ned i tempo, når der er en strejke, der rammer så hårdt, som den begynder at gøre nu. Godt. Vi må håbe, at der kommer en løsning om ikke så længe for det, så i hvert fald. Ja, ja. Så, men vi runder af for i dag nu. Tove, tusind tak for at stille op her og give os en rigtig god gennemgang. Tak. Og tak også til jer, der lyttede og så med og stillede en masse gode spørgsmål. Det var interessant. Vi runder af for i dag, så vi bare ønsker god dag herfra. Tak.